Det, der er vigtigt, når I er med boksene på forsiden, jamen, det er, at der er lavet en bestemt orden på dem, og den orden er man nødt til at holde, fordi ellers så, hvis I lige pludselig kommer flere ind, så vil tingene stå skævt. Så her der er der en orden, der hedder, billederne er delt op i large, medium og small, så I er nødt til at køre en large, en medium, small, small, small. Hvis I så skal lave en række mere, nu har I jo oprettet 5 herinde, og hvis man går ind under der, så er det er jo valgt til, at det skal være en small. Der kan I jo så vælge, at det skal være en anden størrelse. Men hvis I nu vælger, at I godt vil lave en række mere, så er I nødt til at vælge, om det skal være 3 small, eller det skal være en large og en medium. Så den rækkeorden er I nødt til at holde. Så hvis I holder den rækkefølge og bruger de størrelser, som der er herinde, jamen så vil de også billederne stå korrekt. I forhold til inspirationsdelen, der er det også, nu kan jeg se, nu er jeg ved at ændre, fordi førhen der lå der et billede her, og der lå et billede her. Og når jeg kigger på de billeder, så er det en her, det kan vi se, det er, hvis jeg kigger i size, så er det 720 gange 600. Og kigger jeg på det her, så er det 720 gange 366. Så det er klart, at 2 forskellige størrelser giver 2 forskellige resultater. Så der skal I selvfølgelig sørge for at holde det samme mål. Og når jeg kigger ind på nye produkter, så skal I selvfølgelig også lige til højde for, at hvis I laver sådan nogle lange teaser-tekster, så vil boksene komme til at have forskellige størrelser. Så det er godt sådan at have en guide, der siger, at vi laver kun så der max er x antal karakterer, sådan så I kan sørge for at holde nogenlunde den samme linje. Og nu ved jeg ikke, om det her bare er en test, men man skal selvfølgelig heller ikke lægge noget op, hvor der er tekster inde i billederne, for det der, det kan man jo slet ikke læse. Men det er måske bare en test, som I er ved at lave. Jeg kan godt lige vise, hvis nu I skal linke til en pdf eller en powerpoint, så går I herover i mediearkiv, og så vælger I her at trykke på den der, og siger opret en file. Nu kalder vi det bare en test. Peter. Vælger jeg her, så tager jeg bare lige en t-shirt, vi lige vil lave. Trykker jeg vælge, og så trykker jeg gem. Og så ligger den herinde. Når man så er inde på en indholdsside, for eksempel på inspiration, ja, det kan selvfølgelig også være på vareinformation, men det er jo det samme. Nu viser det bare her. Så går I ind på herinde i contentfeltet her, og så skal I link til Peters pdf. Så markerer I den her, går op, trykker på link, så trykker I link til file, eller link to file, der, så kommer alle dem op, som I har liggende her, og der ligger min test, så vælger jeg den der, og så trykker jeg vælge, og så kan I se, så er den her, og jeg skal lige sige, at I kan vælge, prøv lige at gøre det igen her, link, og så siger jeg bare link til file, og så vælger jeg test, og så her, åbn i vindue, og der er det nok meget godt, at man åbner det i et nyt vindue, eller en ny tab, og så trykker man vælge, og så trykker man gem og udgive. Så hvis jeg går ind under inspiration, og skal se, var det den her? Nej, det var det ikke. Jeg går lige ind, det var vist den her. Så lægger jeg der, link til Peters pdf, og så gør jeg der, og så kommer min pdf her. Så sådan går I ind og linker til files.